Godmorgen. Godmorgen og velkommen til vores webinar om tilsyn og håndhævelse efter planloven. Det er et specialwebinar, vi holder i dag, og det er det sidste i rækken af 4 specialwebinarer. Jeg hedder Henriette Søjer, jeg er partner og leder af Hortens miljøafdeling, og i dag har jeg min kollega fra Aarhus med, Tina Toft, og jeg synes, du skal præsentere dig selv, Tina. Jamen, tak for det. Jamen, godmorgen. Jeg hedder Tina Toft, og jeg er advokat, og sidder også med nogle af de samme områder, som Henriette gør. Jeg har egentlig igennem mange år været forankret i fast ejendom, men har de senere år haft mere og mere at gøre med de myndighedstilladelser, der skal til, når man ændrer arealanvendelsen for eksempel, eller hvis man skal opføre et byggeri. Og så sidder jeg også med noget industrimiljø og sådan nogle ting. Så der er nok at tage fat i. Ja, og det er jo sådan med miljøretten, at den jo vedrører fast ejendom. Det er jo det. Så på den måde er miljøretten jo en særlig offentligretlig disciplin ovenpå reguleringen om fast ejendom. Ja, det hænger ret godt sammen, ikke? Når man sidder med at have det samlet. Ja, det gør det virkelig. Ja. Det hænger godt sammen. Så som regel ved man også en hel del om fast ejendom, når man arbejder. For eksempel med planloven, som vi skal tale om i dag. Ja. Og vi gør det på den måde, som vi har gjort med de tidligere specialwebinarer, at vi lige tager en indflyvning til planloven, inden vi tager helt konkret fat på det, der er det egentlige emne, nemlig tilsyn og håndhævelse efter planloven. Og vi gør det, at vi tager udgangspunkt i planlovens formålsbestemmelser, og vi har taget dem med til jer på vores præsentation. Så I behøver ikke sidde og slå op i loven. I må gerne. Men det er således, at der jo altid indledningsvis i miljølovene er tilkendegivelser fra lovgiver om, hvad der skal være formålet med planloven. Og det formål, der er med planloven, det formål skal så også varetages, forfølges og tages hensyn til, når man praktiserer tilsyn og håndhævelse som tilsynsmyndighed på planlovens område, hvor det jo er kommunalbestyrelsen delegeret til teknisk forvaltning, som står for stort set alt tilsyn og håndhævelse på planlovens område. Formålsbestemmelsen fremgår af planlovens paragraf 1, og den er forankret tilbage i den store regel gennemgang på miljøområdet, der blev foretaget i 1991. Og det er også fra den gang, at man kan se en formulering i formålsbestemmelsen, som er moderne den dag i dag. Loven skal således sikre, at planlægningen den bliver sammenhængende. At man altså tænker igennem hele vejen ned i planhierarkiet, som Tina kommer tilbage til om et øjeblik. Loven skal altså sikre en sammenhængende planlægning, som forener samfundsmæssige interesser i den måde, man anvender arealerne i Danmark på. Loven skal medvirke til at værne om, passe på landets natur og miljø og skabe gode rammer for vækst og udvikling i hele landet, således at samfundsudviklingen kan ske på et bæredygtigt grundlag, som stammer fra Gro Harlem Brundtlands rapport. Et bæredygtigt grundlag med respekt for menneskets livsvilkår, bevarelse af dyre- og planteliv og øget økonomisk velstand. Det er ikke helt den formålsbestemmelse, vi ser i vandløbsloven og i miljøbeskyttelsesloven, for at nævne et par andre love på miljøområdet. Den er noget bredere. Hvis vi går dybere ind i stykke 2, som I ser her, altså paragraf 1 stykke 2 i planloven, så har man i stykke 2 beskrevet nogle særlige formål, som skal forfølges. Og I kan se, at der skal ske en planmæssig og samfundsøkonomisk helhedsvurdering. Og på den måde skal man så tilstræbe en hensigtsmæssig udvikling
hvad det så måtte være, men det hænger også sammen med planhierarkiet, som Tina kommer tilbage til om et øjeblik. En hensigtsmæssig udvikling, som altså skal ses i lyset af planhierarkiet, sådan så man kan forudskikke, hvad der kommer til at ske. Og det skal så være i hele landet og i de enkelte kommuner og lokalsamfund. Man skal skabe og bevare værdifulde bebyggelser, bymiljøer og landskaber. Det kan være ved en bevarende lokalplan for eksempel. At man gør det, der skal skabes gode rammer for erhvervsudvikling og vækst. Man skal tage hensyn til de åbne kyster, den naturværdi og den landskabelige værdi, der er der. Understøtte biodiversiteten, og så skal man forebygge forurening, luft, vand og jord, og forebygge støjulemper. Offentligheden skal inddrages, det er mere de processuelle regler om offentliggørelse af forslag til lokalplan for eksempel. Og så endelig, at man fremmer boligsammensætningen ved at have almene boliger for øje i den måde, man lokalplanlægger på. Så det er mange hensyn, der på én gang skal varetages, når man bevæger sig ind i planloven. Og så synes jeg, du skal tage og føre os ind i planhierarkiet, Tina, fordi det er jo den måde, man udmønter formålene på, en af måderne, ikke? Ja, altså det jeg egentlig synes, der er spændende ved det her, det er jo, at man kan sige, det er jo en af de her grundlæggende de hovedsystemer, man opererer indenfor, når man er inden for planrettens område. Det her rammestyringsprincip, som vi har, betyder sådan lidt forenklet sagt, at hvis man har en trin lavere plan, så må den ikke stride mod en trin højere plan. Og hvis vi tager den lidt fra toppen, så kan man sige, at den øverste planlægning, vi har, det er landsplanlægningen. Og man kan sige, at det, der er lidt specielt ved landsplanlægning, det er jo, at vi har ikke nogen samlet plan som sådan for, hvad man skal helt ned på det enkelte område. Der sker det, at efter hver regeringsskifte, så laver man sådan en landsplansredegørelse. Og i virkeligheden, så kan man sige, det er jo der, hvor man sådan rent politisk prøver at udstikke rammerne for, hvad er det, man i den her nye regering har til hensigt. Og få sætte en dagsorden for, jamen, hvad er målet for, hvad er det, vi skal arbejde hen imod. Så det er ligesom visionerne, kan man sige. Og så kan man så på landsplan lave nogle landsplansdirektiver. Det skal siges, den her landsplansredegørelse, det er ikke en bindende plan som sådan, men det er landsplansdirektiverne. Og dem kender vi jo for forskellige områder, ikke? Altså, hvor vi ligesom siger, jamen det kan være noget elnet eller et eller andet, hvor man på et konkret område har brug for at lave en plan for, hvad skal der gælde her. Og de er bindende for kommunerne, de her landsplansdirektiver i planlægningen. Og det betyder jo så, at hvis man tager laget lige under landsplansdirektiverne eller landsplanlægningen, jamen, så har vi kommuneplanlægningen. Og der skal man jo selvfølgelig i sin kommuneplanlægning tage højde for, hvis der er nogle relevante direktiver, man skal tage hensyn til. Og man kan sige, hvis jeg kort skal sige noget om det, jeg tænker, at I alle sammen netop har været igennem noget i forhold til revidering af nogle kommuneplaner og så videre, så I har det måske i frisk erindring, nogle af jer i hvert fald, men altså, det er jo her, hvor man udstikker de overordnede rammer for og retningslinjer for, hvad er det, man ønsker i en kommune, hvad er det for en slags udvikling, man gerne vil se. Og under den her kommuneplanlægning, jamen så har man så de lokalplaner, som jo så er sidste led i i det her planhierarki, hvis man skal sige det sådan. Og det er jo, hvor man kan gå ind forholdsvis detaljeret i virkeligheden og regulere, jamen hvad skal der være gældende på et konkret område. Og ja, altså det kan man sige, hvad skal den fremtidige anvendelse i virkeligheden være for et nærmere afgrænset område. Og det der er med lokalplanlægning i virkeligheden, det er jo, at lokalplanlægningen, den er direkte bindende over for borgere og grundejere. Og det vil sige, at de er forpligtet af de indhold, som der er i de her lokalplaner. Det er ikke helt det samme, når vi snakker om kommuneplaner, fordi kommuneplaner, de binder ikke direkte borgere eller grundejere.
Men det sørger man så for at overholde ved det her rammestyringsprincip, at kommuner ligesom skal stå på mål for, at når man laver en lokalplan, så stemmer det overens med, hvad kan man sige, trinfølgen, sådan at der må ikke være et indhold i en lokalplan, som strider mod kommuneplan. Så det er sådan lidt systematikken i det. Og så kan man sige, planhierarkiet, kan man sige, det er jo et af de grundlæggende principper, der er i lokalplan eller i planlovens systemer, ikke? Men ved siden af det, så gælder der selvfølgelig nogle generelle bestemmelser, som også kommer ind og regulerer ved siden af. For eksempel så har vi alle reglerne omkring zoneinddeling, ikke? Og vi har nogle principper omkring, jamen, vi kan planlægge for særlige områder, for eksempel kystområderne, eller kan vi sige, vi har også nogle regler omkring detailhandelsbestemmelser og sådan noget, som vi ikke, jeg tror det bliver for omfattende i dag at komme ind på, men det er jo ligesom for at lave en indflyvning til de her regler, så vi har lidt omkring systemet. Så det er fuldstændig rigtigt, at de her generelle bestemmelser står meget tidligt i planloven, fordi tanken og hensigten er jo, at man skal huske at tage dem med sig ind i den kommunale planlægning, der sker. Så det var indflyvningen, sådan så vi nu bevæger os ind i de forhold i planloven, som har betydning for tilsyn og håndhævelse. Fordi det er således også på planlovens område, at der skal føres tilsyn med forhold og regler efter planloven, og at de er overholdt. Og det kan både være generelle forhold, som overholdelsen af en lokalplan, men det kan også være overholdelse af helt konkrete forvaltningsakter, og det er de sidste, jeg vil starte med lige at gennemgå sammen med jer, fordi det jo så er en slide, vi tager med os ind i tilsynsreglerne. Som sagt er der efter planloven reguleret nogle situationer, hvor man skal søge om tilladelse, søge om dispensation. Og den første af den slags regler, vi møder, det er muligheden for at få dispensation fra en lokalplan. Og det søger man så efter paragraf 19 i planloven. Og det vil være således, at man selvfølgelig kun kan få en dispensation, hvis den er i overensstemmelse med principperne i den pågældende lokalplan stadigvæk, selvom det er en dispensation. Fordi dispensationen skal jo også være lovlig. Mm-hmm. Så der er grænser for, hvor meget man kan dispensere fra en lokalplan, men det er et specielt webinar i sig selv. Yeah. Men altså paragraf 19, muligheden for dispensation fra en lokalplan, så er der den velkendte paragraf 35, hvor man skal søge om tilladelse, når man befinder sig i landzone, til bebyggelse eller ændring i den anvendelse, der normalt foregår i landzone. Og det er så således, at en tilladelse efter paragraf 35, den skal være forsynet med vilkår, som skal overholdes, for at man bliver ved med at kunne beholde sin tilladelse. Man får altså tilladelse, men det bliver på nogle vilkår, som så skal håndhæves. Der er også en mulighed for, efter disse regler i paragraf 35, at få tilladelse til at bygge i kystnærhedszonen. Tina nævnte ganske kort det her med vores kystområder, som jo også nyder en særlig beskyttelse efter formålsbestemmelsen. Men paragraf 35 er altså en traditionel forvaltningsakt, der så bliver meddelt på baggrund af en ansøgning med vilkår. Ligesom der i øvrigt også kan være vilkår i en dispensation efter paragraf 19. Endelig så har vi paragraf 14, vi plejer at kalde den paragraf 14 forbudsbestemmelsen, som er en ret håndfast bestemmelse, hvorefter en kommunalbestyrelse kan nedlægge forbud mod, at der retligt eller faktisk, det kan være, at man søger om tilladelse og får den, men altså hvor man så hverken retligt eller faktisk må etablere forhold, som kan hindres ved en lokalplan, der så skal udarbejdes inden for et år, hvis det her forbud skal opretholdes. Mm. Så her ser I de konkrete forvaltningsakter, som der skal føres tilsyn med. Og så går vi videre til det næste, hvor vi så har
lovgivers direktiv om, at der altså skal føres tilsyn, dels med de konkrete forvaltningsakter, vi var igennem før, men også helt generelt. Og det er kommunalbestyrelsen, der har fået fornøjelsen med at føre dette tilsyn, både med hensyn til den generelle overholdelse af planloven og overholdelsen af de konkrete forvaltningsakter. Og hvis vi lige skal tage fat på den mere generelle overholdelse, så har jeg taget planlovens paragraf 13 med, hvor det er således, at en kommunalbestyrelse har pligt til at udarbejde en lokalplan ved større bygge- og anlægsarbejder, som også kan være en nedrivning. Og der er så i planlovens paragraf 15 et efterhånden meget omfangsrigt katalog over, hvad man kan lokalplanlægge for. Så det vil være det generelle tilsyn med, at virksomheder og borgere overholder en lokalplan. Det kan være for eksempel en bevarende lokalplan, at man så også gør, som der står i det. Og hvis det ikke er tilfældet, så skal kommunalbestyrelsen i en del situationer gribe ind. Kommer vi til lige om lidt. Og det er virkelig en værktøjskassen, ikke, som vi sådan skal tage fat i på en eller anden måde. Ikke? Det er rigtigt, men nogle gange har man det med, når der står, at man skal føre tilsyn med loven og de regler, der er fastsat med hjemmel i loven. Hvad betyder det så egentlig? Jamen det betyder jo dels overholdelsen af en helt generel forvaltningsakt, som en lokalplan er, men også de konkrete tilladelser, dispensationer og paragraf 14 forbud. Det er således efter paragraf 51 og 51a, at som I har set det på de tidligere specialwebinarer, hvis I har fulgt dem, at de ulovlige forhold, de skal lovliggøres, medmindre de har underordnet betydning. Og det her med den underordnede betydning, det kan jo dels gå på, at det er en enkelt forseelse. Så sker det ikke igen. Men en enkelt overtrædelse kan sagtens være tilstrækkeligt til, at der skal gribes ind. Men det er jo et konkret kommunalt skøn, vi har med at gøre her, hvor den enkelte kommunalbestyrelse selv må fastlægge sin praksis for, hvornår noget kan anses for at være underordnet, og man ikke skal gøre mere, eller ikke længere er underordnet, eller nogensinde har været det, og så skal man altså lovliggøre det. Jeg har også lige nævnt kommunalbestyrelsens forpligtelse, den her særlige forpligtelse til at føre tilsyn med ulovlig sommerhusanvendelse. Jeg tror, vi skal have et specielt webinar om sommerhusanvendelse. Der er jo virkelig kommet en hvad skal vi sige, stor interesse for at bo i sommerhuse af mange forskellige grunde. Ja. Se, det her tilsyn med lovlige og ulovlige forhold, det kan jo være lidt svært at have med at gøre, hvis man ikke har nogle forskellige indgrebsmuligheder. Men det har planloven også taget højde for i paragraf 56a og i paragraf 57. Det er således, at man med hjemmel i paragraf 56a som kommunalbestyrelse kan forlange oplysninger fra ejeren eller lejeren af en ejendom vedrørende forhold, som har at gøre med det her, med konstateringen af det ulovlige forhold. En oplysning om for eksempel, hvad man har brugt ejendommen til på et givet tidspunkt, hvis man mener, der er tale om ulovlig anvendelse af den pågældende ejendom. Og så kan I se, at man også kan forlange at få oplyst af en bruger af en ejendom, hvem der i øvrigt bruger ejendommen, hvis det er nødvendigt for at kunne håndhæve i sagen. Og det er altså med hjemmel i paragraf 56, at disse muligheder foreligger. Man kan forlange oplysninger. Det er jo så i form af et egentligt påbud. Og det samme med brugere af ejendommen. Efter paragraf 57a er der den her ret sædvanlige mulighed inden for miljøretten for uden retskendelse at få adgang til anden mands ejendom. Det kan man jo normalt ikke efter grundlovens paragraf 73, hvor ejendomsretten er ukrænkelig. Men på miljørettens område, der har vi altså nogle konkrete muligheder for udenom domstolene at overskride matrikelgrænserne og komme ind på ejendommen. Og hvis det så drejer sig om, at man vil have lavet undersøgelser og sådan noget, så skal man så lige huske at underrette ejeren eller brugeren. Skal man lave en varsling, ikke? Jo.
Det er jo også forskelligt, om man skal ind i huset, eller om man er udenfor, og sådan nogle ting i forhold til retssikkerhedsloven. Og men man skal lige huske, at der er grænser, når man først er kommet ind på ejendommen, for hvad man så kan. Jo, man kan også sige ikke et eller andet sted, altså hvis man så kommer ind, jamen hvad ser man så? Et eller andet, jeg synes da også, at det er interessant det her med, jamen måske kommer man ud i en sammenhæng, og så ser man et eller andet, ikke? Og der skal man også lige overveje, hvad man så påtaler, hvad man undlader at påtale osv. Så ja, du tænker selvfølgelig også på reglerne om selvinkriminering og den slags, som man jo også skal huske som sagsbehandler på planlovens område. Hvis vi går lidt tættere på, så er vi nået frem til paragraf 63, som vi har taget med til jer her. Det er den bestemmelse, hvor vi ser, hvad der så er muligheder i den pågældende situation for kommunalbestyrelsen, når man konstaterer det ulovlige forhold. Det kan være overskridelse af vilkår i en dispensation efter paragraf 19, eller overskridelsen af et vilkår i en tilladelse efter paragraf 35, eller et paragraf 14-forbud, som ikke er efterkommet. Så skal ejeren og brugeren berigtige det ulovlige forhold. Og det er den til enhver tid værende ejer og bruger, der skal berigtige de ulovlige forhold. Der er det jo lidt anderledes, kan I huske, på miljøbeskyttelseslovens område for eksempel, hvor det er den ansvarlige. Sådan er det ikke i planloven. Det er den til enhver tid værende ejer og bruger, som skal stå på mål her. Og der er det de traditionelle muligheder for henholdsvis fysisk og retlig lovliggørelse, som man som myndighed skal iagttage. Og man skal jo, inden man træffer beslutning om, hvordan man lovliggør det her, så skal man jo huske de almindelige forvaltningsretlige principper om sagsbehandling, proportionalitetsprincippet ikke mindst, og ligebehandlingsprincippet. Og det betyder også, at man skal i hvert fald gøre sig umage for at undersøge, om et forhold kan retligt lovliggøres ved en efterfølgende dispensation. Eller om man kan tillade det pågældende forhold i landzone efter paragraf 35, og foretage en sagsbehandling, som skal være nøjagtig, ligesom den ville have været, hvis man havde fået ansøgningen ind forinden. Og det er jo sådan, som vi ser det på miljørettens område, at hvis man kan retligt lovliggøre et forhold, så skal man altid give det en tanke, uden at jeg skal sige, at det skal ske hver gang for enhver pris. Men man skal gøre sig umage ud fra sådan en værdispilsbetragtning også. Ja, man har jo også en vejledningsforpligtelse i virkeligheden også, ikke? Altså at sørge for i et eller andet omfang at give besked omkring, hvad muligheder der er i den retning, ikke? Undervejs. Jo, men det betyder også, at man som sagsbehandler skal kunne se for sig, ville vi have tilladt det her, hvis vi var blevet spurgt forinden? Ville vi det, sådan så man ikke på en eller anden måde starter et retligt lovliggørelsesforløb op, som så ender helt skævt. Som ikke har nogen gang på jord i virkeligheden, ikke? Ja. Og med en fysisk lovliggørelse, hvilket man jo ikke havde forudset selvfølgelig. Så det betyder altså, at man igen her som sagsbehandler skal gøre arbejdet grundigt. Det er jo også således, at man får ligesom at sætte tommeskruerne lidt på, hvis der er tale om fysisk lovliggørelse, kan I se, så kan man tinglyse sådan et påbud på ejendommen, sådan så Gud og hver mand. Jamen det er jo også netop fordi det påhviler ejendommen, ikke? Altså i forhold til hvis der sker ejerskift og så videre, så er det selvfølgelig hensigtsmæssigt, at så kan folk se, hvad de går ind til. Ja. Så myndigheden ikke skal diskutere, om man vidste det eller ikke vidste det, ikke? Så er det så at sige ejendommen lidt brændemærket, kan man sige, omkring de her ulovlige forhold, ikke? Så har vi taget nogle afgørelser med, nogle konkrete afgørelser for at få det her, for at få det gjort så lidt mere nærværende. Ja, og som en indflyvning til det, så kan man sige, altså det der typisk sker, kan man sige, det har vi lige været igennem, men hvis man konstaterer et ulovligt forhold, så ender det jo typisk ud med, at der bliver udstedt et påbud. Og jeg synes egentlig, det er relevant lige helt kort at se på, jamen sådan et påbud, hvad skal det egentlig kunne indeholde? Altså det er jo typisk noget med, at man siger, man konstaterer, at det er en ulovlighed, og så skal man også på en eller anden måde beskrive, jamen hvad er det så, der skal ske for, at den her ulovlighed, den bringes til ophør? Og det ligger der også en masse praksis på, netop fordi nogle gange, så kan sådan et påbud, hvis man ikke gør sig umage, når man ligesom udsteder påbud, så kan selve indholdet i det, man siger til borgeren, der skal ske,
det kan være for ukonkret. Og det er faktisk nogle af de afgørelser, som vi har valgt at tage med, hvor der har været en diskussion om det. Og det har i de 2 konkrete afgørelser, som jeg synes, vi skal lige bruge et kort øjeblik på, det har været nogle afgørelser, hvor man egentlig har været inde fra at sige, jamen der skulle ske en fysisk lovliggørelse, eller der har været en diskussion om, hvorvidt der skulle ske en fysisk lovliggørelse. Og den første afgørelse, som jeg synes er relevant, det er den her fra 2019. Og det var en situation, hvor man havde sat et stort reklameskilt op på en gavl. Og spørgsmålet var så, jamen denne her skiltning, var den lovlig eller ej? Og i det konkrete tilfælde, der var det sådan, at man i en lokalplan havde en bestemmelse om, at man måtte ikke reklamere, medmindre man havde en tilladelse. Og det er egentlig sådan en kompetencenorm, kan man kalde det, ikke? Hvor man siger, jamen altså, som udgangspunkt må du ikke sætte reklameskilte op, men hvis du får en konkret tilladelse, så kan det være lovligt eller muligt. Og i det konkrete tilfælde, der havde man ikke fået en sådan tilladelse. Og der blev der truffet afgørelse om, at der blev udstedt simpelthen et påbud om, at man skulle nedtage det her reklameskilt. Og det klagede man over, og gjorde gældende, jamen den bestemmelse, der var i lokalplanen, den var ikke tilstrækkeligt præcis til, at det var noget, man kunne håndhæve. Og grunden til, at den er med her, det er jo selvfølgelig, fordi det er jo spørgsmålet om at få skåret de afgørelser til, der bliver truffet, sådan at man kan bruge dem til det, man gerne vil. Altså at man kan få det ført ud i livet i sidste ende. Ikke? Og her sagde man simpelthen fra nævnets side, jamen konkret, så var den beskrivelse, den var okay. Det var simpelthen nok til, at man burde have vidst, at hvis man skulle sætte et reklameskilt op, så skulle man have haft en tilladelse. Og det var sådan lidt det, der er, hvad skal man sige, det der er spændende ved den afgørelse, synes jeg. Der var også et aspekt omkring passivitet, men kan man sige, det er ikke så meget relevant i den her sammenhæng, men her sagde man også, jamen kommunen havde gjort det, de skulle, de havde reageret, da de blev opmærksom på den her problematik. Det kommer vi tilbage til lidt senere. Det gør vi nemlig. Det skal I være opmærksom på altid, at tiden ikke bare må gå. Lige præcis. Og så har jeg en afgørelse, hvor man egentlig kom frem til det modsatte, og de er sat op imod hinanden, fordi man kan sige, det viser jo meget godt, at det er jo ikke enkelt det her. Det er jo ikke sådan, at det er nemt at tage stilling til det her altid. Men det var en situation, hvor man helt tilbage i 2012 havde givet en tilladelse til, at man måtte nedrive et sommerhus og opføre et nyt. Og i det ansøgningsmateriale, man havde indleveret fra grundejerens side, der kunne man se, hvad det var for en højde, man ansøgte om, at det nye sommerhus skulle have. Og der fandt man, at man, kan man sige, indholdet i lokalplansbestemmelsen, den var mere ukonkret her. Der sagde man, at der var en bestemmelse i lokalplanen om, at i det omfang, at der var et hus, der brændte ned, så må man genopføre sommerhuset i samme højde. Og det var altså ikke det samme som, at man kunne forudse, at man ikke måtte opføre et nyt sommerhus på den bestemte højde, man havde søgt om. Det var simpelthen ikke konkretiseret tilstrækkeligt i lokalplanen, at højden på sommerhuset måtte være maks antal meter. Og der gik mænd for nævnet og sagde, jamen det er simpelthen for upræcist det her. Det kan vi ikke håndhæve. Og den blev så også indbragt fra, og påbuddet blev derfor ophævet af nævnet simpelthen. Ja. Og den blev indbragt fra domstolene, og det fik man ikke medhold i. Så lovliggørelsespåbuddet, det kunne ophæves. Men det var simpelthen fordi, at den her lokalplansbestemmelse, den var for upræcis. Det var et par eksempler på det var henholdsvis en gennemførelse af fysisk lovliggørelse og et forsøg, hvor det ikke lykkedes. Ja. Så har vi også taget en afgørelse med om retlig lovliggørelse for at vise, modstykket og forhåbentlig det, der ofte kan lade sig gøre i de her situationer. Det er den her fra MAD 2020,
24 Ja, og man kan sige, uanset hvad man så vælger, altså hvis man har konstateret et ulovligt forhold, og man prøver at gå ned ad den vej og sige, nu må man se, om man kan lave en retlig lovliggørelse, så kan det jo godt give anledning til klager, uanset om man så giver lov til en retlig lovliggørelse, eller man ikke giver lov til en retlig lovliggørelse. Og det er selvfølgelig fordi, at det betyder noget for folk, hvis man har fået etableret noget, både for dem, der klager, men også for dem, der har opført det i virkeligheden, ikke? Den her afgørelse fra 2020, det var en situation, hvor man havde fået opført en ejendom med en facadehøjde, der var 47 cm for høj, og det var i strid med en lokalplan. Og der sagde man simpelthen, jamen selvom man nu havde opført den her ejendom, så var der ikke grundlag for, at man kunne få lov på bagkant. Og det var fordi, man gik ind og så på, jamen hensynet til, at man ville undgå, at der opstod præcedens simpelthen, og det var en vægtig grund, at man ville kunne håndhæve den her lokalplanbestemmelse om, at højden maksimalt måtte være x antal meter i et bestemt område. Jamen der sagde man, det var ikke tungtvejende nok til, eller det var, det var vægtet højere end de værdispildsbetragtninger, som grundejeren gjorde gældende ved, at det simpelthen var spild af ressourcer, at man nu skulle nedbringe højden på det her byggeri. Og man kan sige, det der er typisk for de her sager, hvor man har opført noget, det er jo også det her med, at man meget tit vil se de her indsigelser med, jamen det er jo spild af penge nu, at vi skal bruge penge på at nedbringe højden på et byggeri, eller kan man sige proportionalitet, det vil måske også være noget, der vil hyppigt blive gjort gældende, ikke? Og der står man tit og skal lave den her afvejning af, jamen hvad vægter egentlig tungest? Men du kan sige, nogle gange er 47 cm jo meget, lige præcis. Og ikke i andre sammenhænge, men her er det jo altså 47 cm. Og det var simpelthen på baggrund af en nabo, som skulle kunne kigge ud. Simpelthen. Ja. Og det har man jo kunne måle, havde jeg nær sagt, lidt håndfast, at nu kunne man ikke længere se ud. Ikke? Det var måske ovenikøbet meningen. Det ved man jo aldrig. Nogle gange er der jo nabokonflikter bag nogle af de her sager. Men jeg synes jo typisk de situationer, hvor der er noget udsigt, så er det klart, der er en interesse i for de fleste parters side, at man kan kigge ud. Og det er jo også derfor, at man tit laver nogle lokalplaner på de her områder, hvor man ligesom sikrer, at man kan at flest muligt har en god udsigt, for eksempel. Ikke? Ja. Men vi har haft sager, hvor man er længere nede, ikke, i 13 cm og sådan noget, så man kan godt komme i nogle grænseområder, hvor det kan være svært at sige, at det er 1 centimeter for meget, i forhold til, hvornår vi griber ind. Og det er jo et skøn altid, ikke? Og det er jo det, som kommer til udtryk ved de her afgørelser typisk. Så er du de her brutale standsningspåbud med også, ikke? Så og man kan sige, at vi er ved fysisk retlig lovliggørelse. Ja, lige præcis. Altså det jeg sådan synes med de her standsningspåbud, det er jo mere, hvor der er noget i gang, hvis man skal sætte det i forhold til et almindeligt påbud. For man kan sige, at standsningspåbud, det er ligesom, hvor man ikke er færdig med en handling, ikke? Det kan være, at der er nogen, der er gået i gang med et byggeri et eller andet sted, og man konstaterer, jamen, der er ikke givet nogen byggetilladelse, for eksempel. Og materialerne står på pladsen og pakket ud, ikke? Ja, og der kan man sige, at standsningspåbud, det er jo lidt anderledes end et almindeligt påbud, fordi det er sådan et forløbigt retsmiddel, eller man skal kalde det, ikke? Fordi det er noget, man gør lige nu og her, for at man vinder noget tid til at kunne træffe den endelige afgørelse. Og det er også det, som man ligesom kan se afspejler sig i praksis. Jeg har en afgørelse med først fra 2017, og man kan sige, det den viser, altså det var en situation, hvor man havde en ejendom, hvor man konstaterede, at der var lavet en massiv eller terrænregulering ved, at der var tilkørt en hel masse jord. Og oprindeligt havde man faktisk fået en afgørelse om, at et oplag af jord eller en tilkørsel af jord til den her ejendom, det var ikke noget, der krævede en landzonetilladelse. Men man konstaterer så på et senere tidspunkt, at den her jordtilkørsel på ejendommen, den var langt mere omfattende, end det man oprindeligt havde anslået. Det viste sig faktisk, at man havde hævet terrænet på jorden med 3,8 meter. Og det må man jo sige, det er jo voldsomt.
Og der sagde man, at selvom man oprindeligt havde fået truffet en afgørelse om, at man godt måtte have tilkørt noget jord på ejendom, jamen så fik det her lige pludselig karakter af at være et egentligt jorddeponi. Og det krævede selvfølgelig landstvungen tilladelse. Og derfor var det i orden, at man udstedte et påbud. Men den afgørelse, der var truffet, den var faktisk toledet, fordi dels sagde man, at man skulle standse, men så gav man også et påbud om, at man skulle gå i gang med at få det lovliggjort, uden at man havde taget stilling til, om der kunne ske retlig lovliggørelse. Og det ophævede man altså ved nævnet og sagde, jamen inden man tager skridt til, og det er jo lidt det, du var inde på tidligere, Henriette, ikke? Hvor man siger, jamen det er jo sådan lidt mere i det mindre betragtning, eller hvad man skal kalde det, ikke? Altså inden man går ind og tager stilling til, om der skal ske fysisk lovliggørelse, så skal man jo først ind og se på, jamen er det overhovedet muligt, at der kan ske en retlig lovliggørelse her, ikke? Og det afspejler den afgørelse. Det må man sige, den gør. Ja. Det er lige som man løfter fingeren her og siger, det må I lave om. Det gik for stærkt. Det gik for stærkt, og der ophæver man jo så den del af afgørelsen, som gik for stærkt, men selve standsningen, den var okay. Ja. Så har jeg også en anden afgørelse med, og det er en afgørelse, der viser lidt omkring, det er den her fra 2019. Det var en sag, hvor der var en kolonihaveejer, der var gået i gang med at bygge noget i strid med nogle lokalpladsbestemmelser. Og her udstedte man også et standsningspåbud, og det blev påklaget. Og man kan sige, at det, der er spændende ved den her afgørelse, det er egentlig mest det her med, at afgørelsen viser, at et standsningspåbud, det er den her foreløbige afgørelse. Fordi der udtalte man i afgørelsen, at jamen, et standsningspåbud, det er ikke en afgørelse, du kan klage over, fordi den har kun til formål ligesom at sørge for, at man vinder tid til at træffe den endelige afgørelse. Så derfor så kan man ikke få behandlet klager over udførelse af den her tilsynspligt, som man har ved kommunen. Og det viser den her afgørelse. Nogle gange sker det jo, fordi man har sendt klagevejledning med standsningspåbud. Det er et specielt webinar for sig selv, hvornår der kan klages over en beslutning eller en meddelelse fra en myndighed. Men et standsningspåbud, det er sådan en konstatering af et ulovligt forhold. En konstaterende forvaltningsakt, i modsætning til, at man etablerer en ny retstilstand, de konstitutive afgørelser. Men jeg tror, vi skal lade det ligge for nu. Men den er jo den er rigtig god at blive klogere af, den afgørelse, synes jeg. Den er også jo ny. Vi har været ganske lidt inde på myndighedspassivitet, fordi det er jo sådan med tilsynsbestemmelserne i planloven, at der er ingen, der er i tvivl om, at kommunalbestyrelsen skal føre tilsyn med regler og lovgivning og konkrete forvaltningsakter, men der står ikke noget om, hvornår de skal gøre det, og hvordan de skal gøre det, eller hvor tit de skal gøre det. Og det er, som vi har været inde på, jo en kommunal afgørelse, kommunalbestyrelsen, der må afgøre, hvor mange ressourcer kan vi afsætte på tilsyn. For tilsyn skal man føre. Og det, der sker, hvis man ikke handler i tide, det er, at man kan blive ramt af det, der hedder myndighedspassivitet, altså retsfortabende myndighedspassivitet. Og man kan sige, det er jo ikke noget, myndigheden måske af sig selv har lyst til at gøre sig selv opmærksom på, men folk, der bliver udsat for påbud om fysisk lovliggørelse, kan have en interesse i at sige, at kommunalbestyrelsen er altså for sent ude. Og de principper, som gælder, har vi taget med til jer her, fordi konsekvensen af passivitet er, at man må lade forholdet ligge. Fordi det har taget for lang tid at rette for sig som myndighed og få gjort noget ved situationen. Og I kan se, at de generelle kriterier, som indgår i en vurdering af, om der foreligger myndighedspassivitet, er for det første, om myndigheden har kendskab til forhold. Det er klart, man kan ikke rigtig blive ramt af passivitet i forhold til noget, man ikke ved er der. Så myndigheden skal altså have kendskab til det pågældende forhold på den ene eller den anden måde. Det kan være et notat fra et andet tilsyn, man har været på, hvor man burde have opdaget det pågældende forhold.
Så spiller det også ind, om der er god eller ond tro om ulovligheden hos grundejer. Altså hvis grundejeren har været i fuldstændig god tro om forholdet, og myndigheden har kendt til det, men ikke gjort noget ved det, så vil det også være et moment, som indgår. Det samme gælder indrettelseshensynet. Der er gået så lang tid, at ingen kan huske, det har været anderledes, kan man sige. Det vil også være noget, der spiller ind her. Og så om man kan bebrejde myndigheden, at man ikke er grebet ind på et tidligere tidspunkt. Det har vi jo sager, der viser, at man kan. Man har kendt til forholdet, man har bare ikke gjort noget ved det af den ene eller den anden grund. Samfundsmæssige interesser, og så selvfølgelig passivitetens længde, hvor det var 2 år, 5 måneder, der gør sig gældende i den afgørelse, du kommer ind på, Tina, men det kan godt være kortere tid. På jordforureningsområdet er vi under 2 år. Så vær opmærksom på, at sagerne ikke ligger for længe, hvis man har besluttet sig for, at det ikke er underordnet forhold, og man skal gribe ind og lovliggøre på den ene eller den anden måde. Tiden går jo lige pludselig hurtigt også, ikke? Altså også hvis der er sagsbehandlingsskift og sådan nogle ting. Og det er altså væsentligt at få fulgt op også i den sammenhæng, ikke? Ja, det er ikke nogen undskyldende omstændighed. Nej, lige præcis. Men den afgørelse, jeg har med her, det er en afgørelse, der er forholdsvis ny fra 2020. Og man kan sige, jamen, det var et tilfælde, hvor man egentlig tilbage i 2013, da man fået afslag på at opføre en carport. Og til trods for det, jamen, så konstaterer man i 2015, at det var 2008, man havde fået afslag på at lave den her carport. Og så konstaterer man i 2013, at der var altså lavet et fundament, og man var påbegyndt en terrænregulering. Og det var simpelthen på baggrund af, at der kom en klage. Så har man et møde ude på ejendommen, hvor man egentlig aftaler, at nu skal der komme et forslag. Det er 2015. Der aftaler man, at nu skal vi have et forslag til, hvad skal der ske her i virkeligheden, ikke? Hvor man lægger lidt over til ejeren af ejendommen til, jamen det her forhold skal blive bragt i orden. Men der sker så ikke rigtig noget. Først 2018 skrider man ind i sagen igen, og det er jo altså 2,5 år senere. Og det siger man simpelthen, at på det tidspunkt, hvor man så når frem til at udstede et påbud, jamen det er for sent. Og der blev påbuddet simpelthen ophævet på baggrund af den her passivitet. Selvom man havde udstedt det her påbud om lovliggørelse. Det viser jo også meget godt, jeg tror måske også, det har været et element her, altså man har jo været opmærksom på forholdet, kan man sige, helt tilbage fra 2013. Så det har været svært at bortforklare. Det må man sige, det er lang tid. Så det er et eksempel på det i hvert fald. Og så tænker jeg lidt, det sidste ben, det er jo så lovliggørelse og straf, ikke? Det er jo der, hvor man kommer ud til, hvis man har udstedt de her påbud, og der ikke rigtig kommer nogen reaktion, jamen hvad skal der så ske? Man skal jo i virkeligheden huske, at selvom man får fysisk og retligt lovliggjort i den konkrete situation, så er der stadigvæk begået et strafbart forhold. Og der er, må vi nok generelt sige, en vis tilbageholdenhed med at få fuldt op på dette strafbare forhold. Nu har man fået det lovliggjort administrativt, og så skal vi videre, og det er jo i sig selv også sympatisk. Men det strafbare forhold er jo stadigvæk begået, altså man har overtrådt et vilkår i en tilladelse for eksempel. Og det har planlovens paragraf 64 så også taget højde for, at man kan forfølge. Og det er jo så igen en kommunal afgørelse, om man vil indgive en politianmeldelse. Og det vi har med her, det er sådan en oversigt for at give forsøg på, hvad er det så, der er strafsanktioneret, fordi politiet vil jo ikke tage sagen op, hvis det ikke udtrykkeligt fremgår i paragraf 64, at for eksempel paragraf 19, den er så nævnt, men at man overtræder den her dispensation, man har fået, eller man gør noget uden at have fået dispensation. Ikke? Og det gælder også det her med, at man undlader at efterkomme påbud og forbud, eller afgiver urigtige eller vildledende oplysninger på kommunalbestyrelsens anmodning, og på den måde forstyrrer sagsoplysningen. Der er så mulighed for at blive straffet med bøde, og eventuelt også blive ramt af sanktioner efter anden lovgivning. Og så har vi taget et eksempel med en relativt høj bøde på planlovens område, som det sidste. Ja, jeg synes det, som man generelt kan sige om de her bøder, ikke? Altså det er jo
tit så kommer man ned i en situation, hvor man kigger på, jamen, altså i sidste ende, det er jo selvfølgelig anklagemyndigheden, der vurderer, hvad er det for en bødestraf, der skal nedlægges påstand om osv. Men tit, hvis man ser på praksis, så kommer det tit i betragtning, altså i forhold til størrelsen af bøden, om forholdet har påvirket naturen eller plantelivet, eller skal man sige, simpelthen formålet med loven, på hvilken måde det har påvirket, kan man sige. Men så er der også tit et element af, jamen, har det her forhold, den her overtrædelse, har det givet vedkommende en form for, hvad skal man sige, gevinst. Og når man så, hvis man har taget det her skridt, at der er indgivet en politianmeldelse, og sagen bliver rejst, så kører det jo ligesom sit eget, så kører det jo hos politiet, kan man sige. Og det man ser i de her sager, det er, og det er den her afgørelse fra 18, jeg har taget med, et eksempel på, det er det her med, at en ting er jo, altså formålet med, nogle gange kan man sige, formålet med en sag kan jo være at få nogen til at gøre det, de ikke har gjort. Altså hvis der er den her ulovlighed, så vil man gerne have vedkommende til at få det bragt i orden. Og derfor nedlægger man tit, eller ser man tit, at der er en påstand om, at man skal gøre dette og det, som der stod i påbuddet i virkeligheden, ikke? Men nogle gange, så selvom man får en dom for det, så sker det jo, at folk ikke gør det. Så derfor så er sådan en sag tit kombineret med, at der er nedlagt påstand om tvangsbøder. Og det kan man sige, det går lidt på, at man får en frist til at få forholdet bragt i orden typisk. Og hvis man så ikke får det gjort, jamen så løber der en dagsbøde på, for eksempel på 2.000 kroner. Og det var sagen i 2018, og der var der en ejer, der blev idømt en bøde på 50.000 kroner. Han var udeblevet i den konkrete sag, kan man sige. Han havde overtrådt paragraf 35, ikke? Og også nogle af miljøbeskyttelseslovens regler. Det tror jeg også har været medvirkende til bødestørrelsen. Simpelthen det her med, hvad kan man sige, karakteren af den overtrædelse, der var sket, og betydningen af den. Og så fik man så også en tvangsbøde på 2.000 kroner. Og det var fordi, man havde oplagt en større mængde affald på en ejendom. Tvangsbøderne plejer jo at motivere gerningsmanden til at rette for sig. Det er selvfølgelig, hvis altså, der er jo grænser for, hvor lang tid folk vil have sådan en tiggende. Men det kommer selvfølgelig an på, hvad for en økonomisk formåen vedkommende har. Ikke? Det var lidt, nogen bliver ramt af store tvangsbøder, inden man effektuerer det, man skulle have gjort i henhold til et påbud. Ja, det er præcis. Men vi skal vel også til at standse nu. Ja. Vi har brugt vores tid. Det må man sige. Jeg vil lige starte med at sige, at det her specialwebinar var det sidste i en række af 4, som jeg har stået for her over efteråret sammen med først Christine Rønby Sækker og i dag Tina Toft. Og hvis I har forslag til nye specialwebinarer, så må I endelig fortælle os om det. For ellers så har vi noget andet på beding. Det ved du lidt mere om, Tina. Ja, altså vi kører jo også den her webinarrække i Miljøretten, og næste gang på torsdag, der skal vi have et webinar i første del om emissioner, og det er Poul Hvilsted og jeg, der skal sige noget om lugt og luft. Og det er så første del ud af 3. Vi kommer til at køre ikke efter hinanden, men vi kommer til at gennemgå de her forskellige typer emissioner, som der skal håndteres ude rundt omkring. Og det er den 12. november fra 14 til 14.45. Så skal vi sige tak for i dag til jer, og pas godt på jer selv og hinanden. God dag.